Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der er jeg sammen med min storebror og hans kæreste. Vi skal til en sove noget. Hvad er det egentlig vi skal? Til Givskud sovebord. Givskud sove. Ja, Givskud. Givskud. Der er der alle mulige dyr og sådan noget, så der kan vi få taget nogle rimelig swag profilbilleder. Og så er vi her. Der er en dinosaur derude. Så ved man bare, at man er landet i sove. Der er sådan en heksedame derhen, der tager imod os for os billetter på det scene. Urinere. Så kan man lige lave sådan en mirror-video. Så kigger vi på næsebjørn. En hvad? Næsebjørn. Næsebjørn. En bjørn med en næse, eller hvad? En næse for lækkerier. Nå, skal vi tage dem? Se, så har vi kameler, og de er vegetar, kan jeg se. Giv ud, hvad en lame har knippet for at se sådan der ud. Dem har jeg knippet en haj eller sådan noget. Nå, Amalie. Amalie står og kigger på en hund derhenne, samtidig med, at der er elefanter bag hende. Jeg plejer egentlig også altid at være aber herinde. Gør det ikke? Nå ja, Max er ikke med i år. Så er vi nået til ulvene. Ah. Åh, det er ham der Morten, det er ham den lækre. Se, nu kommer den der. Morten, er Morten her, ja. Jeg vidste, at en ulv havde noget med hunde at gøre. Nå, det er lille hund. Venter bare på, at der sker et eller andet dramatisk lige om lidt. Så kan vi sælge det her til Ekstrabladet. Og som I kan se, så er det ved at være Halloween. Ej, der har vi aber. Bok, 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 bok. Bok, bok. Jeg fatter ikke en skid på det scenen. Så kører vi bare ind i nogle andre og sådan noget. Så her sidder vi sådan rimelig stok på grund af de der skide ender der. Hvor har du det hinanden? F*** så af med jer. Ud og k*** min hej. Okay, nu sidder jeg bare stokt igen på grund af biler. Vi skaber kø! Ja, det er en kæmpe hamster det der, det kan jeg godt sige ja. Nøjeren. Hvad, Dennis? Er det nu, jeg skal prøve at køre bil? Nej. F*** den har et kæmpe hoved, den der. F*** den er stor! Den er pudelben. Jeg er sulten. Nej, se! Hvad er det for noget? Det er sgu da julemandens rensdyr, det der. Jeg føler bare, at enderne de ikke får nok opmærksomhed herinde. Sådan går det ikke hjemme i vores lokale sø. Crime brother! I don't give a fuck about you or any. Se, hvor lille den er. I forhold til, at det er en giraf. Når jeg ser sådan en giraf der, ikke? Så tænker jeg bare, at der sikkert har været dinosaurer. Fordi har der været morgen. Alle giraffer ligner bare sådan damer. Er det ikke rigtigt? Det ligner sådan en dame. Dame? En dame uden patter. Skal vi jo gå nu? Ja, nu skal du ud og the se... The fuck? Ud og se på dyr. Ud og se på dyr. En lille gris. Er det en flodhest? Åben det står. Det er noget med, at der er aberfri herinde. Jeg kan tydeligvis ikke se dem, så... Jeg synes heller ikke, jeg så Max i bilen. Så nu jeg skulle have haft en selfie-stang med. Ud og se, hvor dyr! Fuck, det blæser bare nu. Nej, en and! Nej, der er alle aberne. Nej, den har nakket Halloween-pynten. Det er jo som at se på sig selv, er det ikke, Dennis? Her har vi Randers. Som I kan se, så er det sådan en kæmpe band derhenne. Ej, der er Eko herinde. Eko! Nej, det var der ikke. Høje, mand. Ja da. Chill nok. En champagne koster 25 US dollars. Skulle du ikke have skrevet champagne, eller hvad? Det vi vil demonstrere nu, er en Tarzan i junglen. Nej. Der er altid modvind ved der, hvor Tarzan bor. I Randers sikkert. Så er vi ude at se på flere dyr. Så får vi også en lille madpakke her.
skovboller. Man er nogle gange lidt sund, det er man. Så sidder jeg bare lige sådan i kø nu. Kalde kærlighed. Kalde livet, du vil. Julene på bussen drejer rundt, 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 rundt. Midt om natten. Jeg var gonna give you up. Om any trip for us to do the do. Det var i 1949, eller cirka. Løver. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Overvej lige at være de, der løver. Konstant publikum. Aldrig privatliv. Lige med no sex. Men ja, venner, det var den her video. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Ha' det rigtig godt. Har alle været med. Ej, vi skulle filme sådan noget med papirbud i vand. Det lyder fucking sjovt, gør det ikke? Det lyder egentlig ret nede, det der. Vi skal ud og bygge tømmerflod. Nej, vi skal ikke. Jo, er det ikke det, vi skal? Nej.